Til dagens dagbog. USA, USA, USA. Er du træt, Jonas? Hvor træt er du på en skala fra 4 til 8? 9,6. Det er helvede, jeg har det dårligt, mand. Det er jo helt ude for rigtig skala. Det kan vi godt lide, det der, hva'? Det er slet ikke noget at gøre med rigtig skalaen. Så det er en dårlig idé. Se, det her, det var vores værelse, ikke også, ikke? Vi skal lige have en rundtur. Okay. Og det er mig. Der er mig. Se, det er flot. Du gælder og så er der et spejl. Og der er en dør. Og der er en hat. Og der er nogle shorts. Han har også det andet slut, fordi Søren har allerede fået fisse. Nej, det tæller ikke. Og så tror jeg sgu ikke, der er en hårdtør. Lige præcis. Så har vi ikke så meget mere at rapportere fra Room de la Fis i denne omgang. Vi afslutter med et lille citat fra Jonas. USA, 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 USA. Og Mads Holst, han er homo. Tom, oh shit! Ej, hvad er det? USA, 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 USA. Søren forklarer, altan, det her vi står ude og nøgne hver dag, og der har vi moskéen, kan I se den, det blå lys derovre, og ham der synger, ikke? Hver morgen, så siger de, hvor er det foredrevet, mand, så vi er i konge med det samme. Fuck, hvor er det epic. Holy shit, mand. Nej, mand. Holstand er homo. Og så ligger der en dernede og kigger. Okay, man er befærdelig lige sammen. Hun kan rigtig godt lide det, tror jeg. Hvem er det? Buhade.
Puha. Puha. Excuse me. How much? Excuse me. How much? Ej, ej, det er også, det er også ondt. Men vi skal lige vente til de er færdige deroppe, ikke? Hold kæft, det lorte værelse, mand. Har du købt to af de samme briller? Nej. Mener du det? Så... Jeg har ikke købt to af de samme briller. Hvorfor har du to af brillerne? Prøv, de var på et tilbud, okay. Har du købt to af de samme briller? Der var et æren. Og et okay. Tilbud. Okay. Se, så giver det mening, jo. Cecil. Okay, så godt, dreng. Ja, men William... Hey. Se, hvor glad William er. Og det tror jeg, det var afslutningen på... Dagens episode. Ja, men jeg kan ikke huske, hvad dag det er. Så det var bare dagens episode, som var afslutningen. Mandag. Dag, afslutningen på mandags episode af William. Så skal vi snart. Det kan jeg rigtig godt lide. Er det med Big Mom? Det er fordi, vi er i gang med at lave en dokumentar om strandet valer. Jeg tror i hvert fald, vi skal bruge en kran til det her. Det er helt sikkert. Et med det tomme skønskop. Hvordan er det, vi trækker vejret? Tops. Den finger, det er det, vi ser mest af hos dig. Vil du gå all in på en kort hår? Så også sige, du vil gå all in på en kort hår. Gå all in på en kort hår. Hvad med dolken? Hvor kilder det henne? Ja, så kilder jeg de forkerte steder. Ja, de rigtige steder. Hvad med din straffeattest? Ja, den er pætter. Bare den er pætter, jeg skal bare have et eller andet. Ja. Det fisser for mig. Det er dolken! Jeg tager gerne den der voldtægt på mig. Jeg er da ligeglad. Bare jeg får noget. Jeg putter den lige meget. Det giver det helt rigtige steder. Hvad når han siger det der? Bare en toast. Toast, vil du hellere have, vil du have fisse eller toast? Blandet. Blanding. Den er svær. Sex med en toast. Nej, enten eller. Fuck den med grøsten. Hvad? Enten eller. Vil du hellere have fisse eller toast? Jeg vil bare gerne have sex med en toast. Toast, du skal vælge. Ja, men jeg får... Fisse. Fisse? Fisse. Fisse? Fisse. Jeg har taget toasten. Ja. Hvad har du taget, Tro? Man skal se en til at få, ikke? Du har gør ligesom toast med blanding. En blanding? Et halvt samleje og så en halv toast. Hvad sagde du? Et halvt samleje og så en halv toast. En 50-50? Ja. Det er en 50-50. Jeg vil have en trekantost. Med to piger. Nej. Med en pige og en toast. En pige og en toast. Det tror jeg ikke, heller jeg. Det var alt for Tops. Hvad er klokken? 2-3. Klokken er 3, det var alt for Tops for nu af. Nu, vi skal videre om igen om 2 timer og se, hvordan han ser ud på hans krop der. Yes. Tops. Har vi nogen problems? Der er ikke nogen problemer! Prøv at smil. Det er seriøst, Tops. Du er den eneste, der ser forbindelse på forholdet. Ja. Er det spændende? Altså, er det en god handling? Jo, nu er det en sekunde at ringe. Hvad kan der ske? Ej. Spole nu videre på helvede. Kæft. Er det en god forfilm? Ja, så masser af patter. Så er det ikke så godt, at du bliver bare sådan. Synes, hvorfor snakker I hele tiden, mand? For helvede. Jeg tror, Jonas ikke godt kan lide, når han lige kommer. Der er noget. Der er fucking kæft, mand. Duncan, hvad for en del kan du godt lide? Prøv lige at få fat i den der vandpip. Eller waterboom. Big Daddy. Come on, Big Daddy. Stak pænt, unge mand. Hvorfor tror I, vi har stjålet den ud? Nej, vi har ikke stjålet den. Ellers er der ikke noget aftensmad i dag. Hold din fede kæft.
dig fra? Tips. DJ Svendsen in the mix. Det er Room de la Fis med... Ah, René og Svend. Med besøgende. Og Hedels er også. Men fuck af. Og han, det er faktisk forkert, at vi kalder ham for Hedels, fordi han hedder Hedels. Helt dølsigt. Har vi fundet ud af. René, I skal lade være med at lukke ham ind på jeres værelse, fordi han stjæler jeres chips. Nej, jeg går ud. Jeg går ud. Jeg går ud. Hvad gør jeg? Jeg går ud. René stjæler jeres chips. Men anyways, we are on a mission. We are on a mission. Hvad er missionen? Det ved jeg ikke, det er bare for skægt. Hvad er missionen? Dong. Han står og siger farvel til dem. Dong, han står og siger farvel til søserne. Dong, farvel. Dong, han skal helst ikke sove på tredje sal. Men det bor med sandt. Nej, jeg har ikke. Er der ikke nogen smøger her? Nej, brød, er der nogen af os, der ryger? Nej, jeg skal ikke nogen smøger. Ja, knock out. Hvad er der, mand? Dong, bror, der er ikke nogen af os, der ryger. Kom, gud. Der er ikke nogen smøger, mand. Der er ikke nogen af os, der ryger. Nej, der er ikke nogen af os, der har smøger. William. Det var lige William. Det var godt. Skal William og William skal også have kysset Dingham? Ja, hvor var den henne? Ja. Fuck, det er da det, du søgte. William skal også have kysset Dingham. Nej, Mads! Nej, hvad? Hvad? Jeg vil ikke det der. Nej, prøv at se. Du kan ikke lide det. Duncan ligger lige der. Ej. Lolo. Ej, de stopper med at sige... Sådan, mand. Gå på sofa. Guldkorn. Tøsser er flot, ikke? Men de er ikke en natsøvns værd. De er en skid værd. Og hvad er de ikke? Ikke en natsøvn. Nattesøvn værd? Det er ikke en natsøvn værd. Det er fucking værd. Ikke en skid værd. Sig det samme igen. Piger, de er ikke en natsøvn værd. Men det giver noget. Altså det fucking lige var. Altså det er punchline. Punchline. Guldkorn. Hvad? Det er lort. Nej, jeg ved det ikke. Det er urin. Pot. Godnat. William, han kan godt lide, at der er ikke nogen punchline. Okay, kan William så komme med nogle guldkorn, så tag mig bag hovedet her. William siger, at jeg har ikke lige, at din gang han så var herinde, fordi det kan slet ikke lide, og... Det dykker dø! William, han bliver lidt utryg, fordi han er ikke helt sikker på, hvem Ding Dong er. Så jeg skal nok tage ham med i sengen af det. Okay. Hvad fuck snakker han? So god. Hold kæft, min stemme. Altså, min stemme er lort. Hey, that's good!
ind.